Noget af det, som man som gruppe kan gøre, det er jo blandt andet at have den diskussion om, hvad er det for en kommunikation, vi har behov for? Man kan som, som gruppe lave sin egen kommunikationsplan og sige, jamen vi har behov for den her type information, hvem kan vi få det fra? Og så simpelthen bede om at få den information, og hvornår man har behov for den. Det er en af de ting, man, man kan gøre som gruppe øh, for at tage ansvar. Det er også at lave en analyse af, eller det, det skal HR-afdelingen selvfølgelig også, den her gruppe af medarbejdere. Hvad er det for nogle kompetencer, man har behov for i gruppen? Fordi det er jo ikke nødvendigvis, at det enkelte individ i, i gruppen skal have alle kompetencer, men sørge for, at der er en profil mellem, mellem den gruppe, der er, og så de kompetencer, der kræves for at udføre gruppens opgaver. Hvis, hvis forandringen for eksempel er teamorganisering, at man skal arbejde sammen på en anderledes måde, så er det jo også vigtigt, at man, man sikrer sig, at den gruppe har de kompetencer til at tage fælles beslutninger, til at arbejde sammen og til at understøtte hinanden i gruppen. Så det er en, det er en anden måde, at, at man skal lave en analyse på, hvad er det for nogle kompetencer, der er behov for på gruppeniveau i, i en forandret virksomhed.